Så julemand, hvor er vi på vej hen? Vi er på til tanken. Ja. Skal du bære dine penge i de handsker? Hvad hvis du taler i for dig? Nej, så har jeg lige. Jamen, kig til siden. God jul! Hej, en god jul! Hej, en god jul! Vi ses! Næste år måske. Hvis de har været artige, så har de skulle sige, hej, hvad er artige i år med din handske? Prøv ikke at Oliver. Oliver, sig det til mig. Har du været artig i år? Jamen, stop! Vi skulle gå op igennem centret. Ja. Spotlight på mig! Spotlight! Vi stiller sig helt lige foran fra med alle lyset Her. på nu. Woo! Der er ikke noget spotlight, jo. Sådan. Spotlight på mig. Woohoo! Spotlight på mig. Spotlight på mig. Hvor er din julehjælper? Har du spist ham? Han ligger her. Han ligger der. Det gør ikke noget, det gør ikke noget. Vi burde gå ind og advare ham om at sige, det er sjovt. Det er for sjovt, hedder det. Jeg kan altså ikke komme helt op til dig i køen, du. Jeg er for fed. Du kan bare gå ud. Man skal jo mor, så er det jul. Fjern dig nu! Flyt dig! Flyt dig dog! Pas nu på, hun udskaffer den anden hjælper. Julemand, syng lige din sang igen. Nu er det jul hos de og Jakke. Nu skal vi over og drille folk i centret. Vi går bare Susie, så du, hvordan de glode? God jul! Du skal lægge det på. Ja, ignoreret! Efter det der, så tør folk ikke at tro på julemanden med. Så Stephanie, julemanden, han findes ikke mere. Jeg tror, vi skal spise. Nå, nu skal vi over i centret. Vi skal over her. Nej, Om julemanden vil han Hallo, smøg. vi skal over igennem her. Vi har også børnene med, så vi skal lige herover. Jeg håber, jeg filmer jer. folk, det går bare galt lige om lidt. Så løber vi. Nu. 3, 2, 1. Løb! Løb! Alle sammen løb! Hallo, det har jeg sgu da en film af på Facebook. Det håber jeg. Det håber jeg ikke. Ej, nu hænden er on! Ej, så har vi ikke lys på! Nej, desværre. Men man kan godt se. God jul! God jul! Så senere i aften, så går Christine bare til Det her, det kommer på Facebook. Ja, det er lige hvad man gør. Det gør det, og gas har vi synes bare godt om. Ja. Har jeg med skavner? Ja, hvor fanden skulle jeg kunne se det fra?
Den rå. Gå i ned der i. Der er varmt herinde, for der er masser af fedt. Der er masser af fedt. Der er en lille julehjælper. Den lille Olle Bolle-dreng. Den stakkels Alf, der blev et. Ja. Hola! Okay. Der kan også være ondt. Det er ondt, mand. Jeg er så tykke dyr. Løb, Oliver, til dig næste år. Løb, Oliver! Løb, Oliver, løb! Løb, hun lader dig. Løb, pas på din mave, julemand! Løb, Oliver! Vi skal lige gøre en flov. Stephanie lukker af julemanden. Svæver. Nej, det er ikke det for griner, at hun tør. Woohoo! Party! Kom så, julemand! Ja, du var fedt. Han vil blive flov. Ring lige og spørge, hvor han er henne. Jeg skal sætte dig foran gården, og så står du der. Nej, det er hvor de unge mennesker sidder og drikker. Stephanie! Julemand! Hallo, er der ikke nogen, er der ikke en, der kan sætte nogle gode sange på imens? Jo, Check her. that ass, bitches, let me see what you got. Nej, det gør vi oppe i center. Ja. Ja. Jingle bell, jingle Ja, der skal julesang på til julemanden. Julemand ryger. Jingle bell, jingle everywhere. I believe in lungekræft. Nå, du skal gå ind i toget og lave party. Nå ja. Nå ja, og hvad så hvis toget kører? Ja, julemand. Og vi svømmer kat. La la la. La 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 la. Han har været for puden af den der puden. Man kan sætte i tøj. Hey, Oliver, du skal ikke sige det højt foran kameraet jo. Jeg downloader Check That Ass nu. Yes. Nej, ikke op over brystet. Du skal være lige på maven. Fordi ellers så ligner du, hun er gravid. Hvad, julemand? Har du bryster, julemand? Ja, det får man, når man bliver lidt fed. Julemand? Det får man, når man bliver ældre. Julemand, jeg troede, du var... Bare spørg din Barbie, Oliver. Ej, undskyld. Ja. Så er julemand. Julemanden er en mand. Ja, han må få det. Nu tror jeg ikke på julemand mere. Check That Ass. Så får Christina til at finde på YouTube. Christina, ikke mig. Christina, kan du ikke finde Check That Ass på YouTube? Jeg kan ikke downloade. Christina, kan du finde Check That Ass på YouTube? Er det fordi, jeg er fed? Find lige Check That Ass. På YouTube? Jeg er i gang, siger hun så. Jeg træder jo i det her tøj. Sådan er det, julemand. Natalie, sig lige det igen. Sig lige det igen, hvis hun ikke har spist det. Jeg kan bedre sige, den glemmer det stadig. Ja. Nej, hvor skal ikke finde den til de kommer selv. Der skal også være tykke. Fordi vi har det meget sjovt. Tykke er ikke ordet. Det er erotisk. Kan du se, derfor bliver jeg nødt til at filme. Løb, julemand, løb! Julemand! Julemand! Hør lige! Julemand! Julemand! Din sang! Hvad er det, jeg skal sige? God jul, mine venner! Julemand, check that ass! Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Det kan de komme nu. Jeg går ind i smør. Jeg går ind i bud. Julemand, check that ass!
what you got. Skal vi ikke have en rigtig julesang? Jo. Ups. Snak med en mandestemme, din her trans. Og så skriver den her. Vi har faktisk en lighter, men jeg ved ikke, hvad fanden det er. Der er en fra drengene fra Angora, hvor der står julesang. Skal vi må det? Ja, det er den, hun synger. Nu det er jul, og fjerjakke. Stephanie, en julemand! Kom, hør den her sang! Du skal også mave. Ja. Det er Louis, Josa.